Hvad så alle sammen? Velkommen til en ny video. I dag skal vi have skiftet kobling på Davids Røde Civic. Som I kan se her, så har vi kobling der, pressure plate og svinghjul. Det er et letvægts svinghjul faktisk. Og det er fra det her mærke her, Clutch Max. Så det er lidt spændende, om bilen den bare eksploderer. Ja, altså man skulle måske have gået lidt op i pris. Ja, vi har også fået købt nogle nye værktøjer til at kunne gennemføre det her job. Sådan en slagnøgle der på 600 Nm kan den gå op på. Og så har vi sådan en batterilader her til bilerne. Akkorden sidder død i indkørslen lige nu, så... Vi har faktisk snydt lidt på forhånd. Her har vi bæstet. Den er hævet op her i fronten, så den står på 2 bukke her i hver side. Og så er tanken, at man på et tidspunkt kan få hele gearkassen ud, så man kan komme til svinghjulet. Jeg kommer til at følge en eller anden dude på YouTube, som har lavet en basically video på, hvordan man gør det step by step, uden at sige noget, men det er ret nice. Ja. Så det er jo bare det, vi skal. Først starter han med at hæve den op. Ja, for hjulene af, bla bla. Så skal vi have alt det her plastik trim af, og ellers så går han i gang med at afmontere drivakslerne. Yep. Så ja, det er da bare det. dejligt. Det var faktisk relativt nemt. Ej, det er løgn. Så. Go det! Sådan skal det lyde. For helvede, min dyrbare trøje fra genbrugen. What is next? Okay. Det er bare lige at give den en ordentlig ryg her. Ja, at give den lidt mere end et ryg. Hold kæft, den sidder godt fast. Ja, det gør den. Wow. Det gør den da. Ja. Den er ude. Seriøst? Ja. Okay, jeg drejer lige til den helt til siden. Okay, så lægger den bare dernede. Jeg kan sådan... Jeg kan skubbe imod her. Nice. Sådan der. Så nu skal vi til at bruge en mejsel og hammer herinde, for at få trækakslen ud. Fedt. Her. Ja. Det var en crazy strat, vi havde til sidst. Jeg sad og... Så du hæv, imens jeg slog, og så virkede det. What the fuck? Fløj den bare Det ud. var vildt bare det, der skulle til. Ja, det var den ene side, så er det bare den anden side. Oh my god, der var ikke særlig meget plads over. Men nu ved vi, hvordan det kommer til at forløbe sig. Vi flipper bare lige bilen 180 grader. God idé. Det er det. Er det mærkeligt at spise nachos med pølser? Skriv i chatten. I don't know. Men man kan ikke klage over gratis mad. Det er lidt sjovt. Jamen, vi er nået til, at vi skal have trækakslet separeret fra vores, hvad fanden kalder man det? Skiven? Eller et eller andet. Men vi kan ikke rigtig få banket den ud, og den sidder rigtig godt fast. På den anden side, der kunne vi bare lige og sådan noget. Ja, der var det super nemt. Ja. Nu har jeg taget fat i sådan et ammunitionshylster fra en kampvogn. Og jeg bruger sådan en fucking bombehylster. Jamen altså, det har man jo også bare liggende. Sådan. Det skal man have. Den har lige den perfekte størrelse. Og så har den sådan en perfekt overflade til at... Det er her, hvor det er, man antænder ammunitionen, så er det bare siger røvhul. Ja, men det er her, hvor den får sit elektriske signal til at antænde. Så er det sådan en kædereaktion. Ja, krudt. Det er en ret god idé at putte møtrikken på her, så der ikke er fare for, at man ødelægger gevindet. Kæft, mand. Nu får den af. Fede dyr. Så nåede vi ikke mere for i dag. Men vi nåede at få trækakslet af på højre side. Ja. Men på venstre side, der kunne vi ikke få det af. Vi tog den af helt inde, hvor den sidder fast på gearkassen. Så den sidder lidt og dangler der nu, fordi den sidder alt for godt fast derinde. Så vi tog kaliberen af og skiven, så kunne vi få en lidt bedre vinkel. Men det nyttede faktisk ikke engang noget. Nej. Yes, så er det en ny dag. Yes, så vi er stadig på undervognen her. Og så skal vi have løsnet alle mulige bolde til gearkassen. Men ja. Ja, det skal vi bare til. Det skal vi bare gøre. Kæft, den er lang. Altså det er et ophæng til gearkassen, eller hvad? Yes. Nej, det er sgu da til motoren. Ja, det er motoren. Ja, det er motoropæng, vi får her. Alright. Jeg elsker, når man finder ud af det, imens man gør det. Ja, det er rimelig godt. Der. Et stykke motoropæng. Okay.
Jeg får virkelig ondt i nakken af det her. Ja. Vi skal have sådan en lille en. Ja, sådan en lille... Men har du set, hvad de koster? Den, som ham her på videoen bruger, den kostede 3.000 kroner. 3.000? Så, for satan. Kommer den her. Ej, for helvede. Holy shit, den dukker. Det var et stykke combobulator. Combobulator. Hvad tror du, man kalder den, når... Det er også noget drivaksels noget, men altså, jeg ved ikke. Er det også bare en del af Drivaksels connecting rod. Nej, den siger Lød legit. Og den glemmer vi selvfølgelig ikke. Nej, det kunne ikke. Ingen anelse om, hvilken ledning eller sensor det her men den er sikkert meget vigtig. Jeg tror, at det er samlingen mellem gearkasse og motor, vi er i gang med lige nu. Ja. Kan du tage fat her? Ja. Helt inde på. Det er så forkert, det der. Nej. 3, 2, 1. Ja! Holy shit. Ja! Yes! Kom nu. Klar, 3, 2, 1. Giv en alvor. Ja! Det har været samme reaktion hver gang, vi har fået den. Yes! Jo. Vi skal til at tage nogle stik ud. Vi har fjernet batteriet og sådan bracketet til det. Men der er de her ledninger her, som går på gearkassen. Og de er sikkert mega vigtige. Sådan der. Okay. Ja. Skal vi så lige hurtigt tage det her lever tilbage? Det var lidt langt. Det var lidt langt. Okay, den var der. Oh my god, fuck. Så hvilken position? Okay, men den var der. Den var der. Den var der. Her kommer den. Hold da op. Man kan godt se, den er smurt til i det der klamme undervognsbehandling. Ja, og vi har det overalt på vores tøj. Så kan det også være, at vi lige kan rengøre rørene indvendigt. Ej, præcis, der har også undervognsbehandling deri. Ej, fuck. Ja, vi skal herind og skrue noget af. Det er fedt, du bruger den der til at pege med. Ja. Okay. Så det er helt inde bagved. Jeg kan se, der er 1, 2, 3. Den tredje sidder herinde. Ja, for helvede. Okay. Der. Sådan. Det vi er nået til nu, det er, at vi skal afmontere motorophænget på gearkassen. Og når vi gør det, så kommer den til lige at falde lidt. Men på grund af dundkraften er der, så burde det ikke være sådan meget mere end bare lige sådan en... Det håber vi. Håber vi. Det er lidt nøjeren. Nu må vi skal se. Yes. Ja, jeg kan godt se, den gav sig lidt der. Ja. Den holder. Den holder. Jeg fik den. Nice. Det var den ene. Sådan der. Det er rent faktisk gået virkelig godt for os i dag. Ja, virkelig. Så er den faktisk fri nu. Så er det jo bare ned og hive den ud, faktisk. Ja. Ja, så er det helt store, vi skal til. Er du klar? Ja. Nå, den er sådan helt... Det er fordi, den bliver trukket af. Sådan, der er sådan en ting, en splint, den sidder på. Ja. Og den bliver trukket af sådan her. Nå, så den skal op? Den skal sådan op. Okay. Hvis den der bliver sænket lidt mere. Men prøv at se den allerede nu. Den er virkelig slem. Den er virkelig, virkelig slem. Hold. Sådan der. Han. Nice. Holy fuck. Skal jeg trække det ud, eller kan du lægge den? Nej, det er fint. Jeg ligger lige og chiller. Ja, selvfølgelig. Oh my god. Stærkt, mand. Nice. Jeg skal... Breathe. Ja, goddag. Hvordan var det, David? Det var perfekt. Det var ligesom det skulle være. Så. Wow. Hvordan ser det ud fra den anden side? Rimelig dirty. Det skal selvfølgelig renses. Uha. Jeg har også fået... Man kan se, at jeg har fået undervognsbehandling i håret. Jeg tror også, jeg har fået i håret. Godt. Ja. Så er også rimelig fuzzy noget. Sådan noget dime nougat-agtigt. Min mors signature. Hun lavede den? Ja. What? Ja. Den er så pæn, jeg troede, den var sådan købt. Nå, nej. Jo, hvad så alle sammen? Vi er tilbage igen på garagen. Ja. Og vigtigst af alt, så er jeg blevet klippet. Ja, rimelig clean faktisk. Ja, hvad siger vi til det? Low taper fade. Nice. Ja. Nå, her har vi koblingen. Ja, vi kan lige prøve at sammenligne med den anden.
Så kan I prøve at se det. Og så her der har vi den gamle pressure plate. Yes. Skal vi lige se, hvad chatten siger? Hvad synes du om dette svinghjul? Ud fra billedet ser dit svinghjul faktisk rimelig normalt brugt ud, men der er et par ting værd at vurdere, før du monterer en ny kobling. Dette cirkulære slidspor i friktionsfladen, ingen tydelige dybe riller. Jeg kan heller ikke se revner eller kraftige blå varmepletter. Tandkransen ser fin ud og uden skader. Det ser brugeligt ud, men jeg vil stadig få det slebet, når du alligevel er så langt. Det er jo low-key sådan noget, vi kan gøre på en drejebænk på skolen. Jamen, rent faktisk. Men jeg vil ikke være tryg ved at gøre det selv. Nej. Jeg har haft en lille samtale her med chatten. Jeg skrev sådan noget med, at symptomerne har været, at koblingen tager dårligt fat, den er svært ved at sætte i gang, at jeg skal slippe koblingen meget langsomt og give gas. Og at lige ved bydpunktet, så hopper, altså hele bilen, den hopper bare. Bop, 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 bop. Den siger, det er klassiske tegn på en slidt eller ujævn slidt koblingsplade, ikke nødvendigvis svinghjulet. Svinghjulet på billedet, det ser faktisk ret pænt ud. Ingen dybe riller, ingen tydelige varmepletter og ingen revner. De små cirkulære mærker er helt normalt slid. Hvis du ikke kan mærke rillerne med neglen, er det normalt helt fint at genbruge. Og jeg kunne ikke mærke dem med min negl. Så jeg tænker, at vi genbruger svinghjulet. Ja. For jeg er ikke helt tryg ved at bruge et letvægts svinghjul som på en daily. Nej. Hvis nu er det på en B6'eren, ville det være fint nok. Men det er ikke en racecar, det her. Nej, det er et helt andet behov, vi har for den her. Vi har tænkt lidt over det her med den flotte lilla/blå farve her. Det er åbenbart en dårlig ting, fordi det er et tegn på, at den har været rigtig varm, den her kobling her. Og det har også bare gjort, at friktionsmaterialet her, det nærmest er blevet sådan glaseret. Og normalt der skal det være sådan helt mat, men det her det er sådan skinnende. I kan se på den her, der er alle farverne er sådan noget helt matte og dejligt meget slidspor. Hvis man lige hurtigt sammenligner den nye og den gamle, kan man også tydeligt se, at den ene er meget tykkere. Ja, så den er meget tykkere. Ja. Det der også er med at have en slidt kobling, det er, lige så snart du erkender, at du har det, så går det altså også bare stærkt med at accelerere det her problem. Ja. Så lige så snart, at jeg lå mærke til det her med, at bilen hopper og ikke tager fat ordentligt, så har jeg været bevidst om, at okay, jeg skal slippe koblingen langsomt. Men i det, at jeg også begynder at slippe koblingen langsomt, så slider den også bare koblingen endnu hurtigere. Så mit problem er blevet værre og værre hurtigere. Ja, vi har ikke snakket så meget om pressure platen her. Der er ikke så meget at sige om den. Her er den nye fra Clutch Max. Bare et budget mærke. Det der svinghjul der, det rører bare helvede til. Det kan se flot ud på væggen. Ja. Der hænger vi bare. Nice. Ikke? Ja. Hele det her sæt her, det kostede 2.200 kroner, og det er inklusiv fragt. Og grunden til at købe det var simpelthen bare fordi, at svinghjulet var så billigt. Men jeg håber, at det her det er i orden, når det spiller. Så man ikke bare ud sådan her. Er det så nemt? Jo. Og så er der sådan en lille gummidut her. Done. Og så tager man noget så. Ja, okay. Det skal vi lige rense. Yep. Så her er en for. Her er efter. Wow. Yes. Og så har vi lige skiftet den der udrykkerleje. Og så har den fået kobberfedt rundt omkring på forskellige kontaktflader. Alright, vi har lavet sådan en contraption her til at momentspænde skidtet. Ja, så den der går i der, den der går på der. Så vi tager 10 Nm, så 17, og så til sidst 25. Exactly. Og det gør vi så i crisscross pattern. Ja. Vi har så lige fundet ud af, at det er åbenbart en ting, at når man laver det her stunt her, så skal den være 90 grader momentnøglen i forhold til gaflen der, fordi physics. Yep. Ja, yeah, science bitch. Yo! Holy vi har fået mad. What, har vi også fået suppe? Jeg nåede lige at blive færdig med momentspændingen der. Så det er perfekt. Vi spiser lige vores mad. Ja. Balance. Det er basically bænkpres det her. Ja. Tror du, vi skal have motoren længere ned så? Det tror jeg helt klart, vi skal. Prøv at svæve, det hjælper. Jeg tror, det er fint, der. Meget bedre. Og hold. Så den skal faktisk bankes den her vej. Det er ikke bare dejligt at lægge det under, mens jeg gør det her. Det er nøjeren. Hold. Den er fucking... Ja, sådan skal det være. Prøv lige at hæve den lidt mere. Nej, ikke slå på den, ikke slå på den. Sådan en... Pas på. Pas på. Pas på.
Holy fuck, mit ansigt. Nu holder jeg med toren. Ja, tak. Og der var en centimeter fra mit ansigt. Okay, jeg kommer lige ud. Ja. Hallo? Hej. Hej. Hvad laver I? Vi har lige fået gearkassen i, ish. Hvad mangler I? Vi skal bare have den op på ophænget, og så er vi færdige. Nu kommer du hjem. Altså, realistisk set, så er jeg nok hjemme klokken 9. Low-key. Okay, fuck dig. Vi har endelig fået gearkassen på motoren nu. Vi endte med at få den på, men så var der sådan et gap. Men nu har vi bare lige spændt nogle af boltene på. Som I kan se på den her samling, så er den helt flush nu. Mega lækkert. Fuck, det krævede noget arbejde, det der. Blod, sved og tårer. Mest tårer. Og nu skal vi endelig have løftet motoren op på plads igen på ophængene. Ja. Prøv lige at se. Jeg ser ikke noget i vejen med det der. Det her, det er perfekt. Det er lige efter bogen. Ja. Mere, ja. Der, og så noget. What the fuck, det er nemt det der. Det er lightweight. Det er bare fordi, jeg er fucking stærk. Så er motoren endelig plan igen. Koblingen er blevet skiftet. Spændingskurven har været sådan her. Det har været sådan... Og så har vi ramt et all-time low. Ja. Og så har vi ramt et all-time high. Så, virkelig. Ja, så det er sådan... Det foregår over mange dage, det her. Normalt kan man gøre det her på 6 timer eller sådan noget, har jeg læst. Ham der, som vi kigger på, han gør det på 3,5 timer. Han er heller ikke et normalt menneske. Nej, bro er built different. Og han er sådan en... han er bare en mobile mechanic, så han kører ud til stedet og laver det på 3,5 timer. Alright, vi har faktisk fået samlet hele motorrummet nu. Alt det, der skal til. Skal jeg lige tage noget lys på, ja. Så kan I se. Så ja, det er blevet ret nice. Jamen lad os bare komme i gang. Vi skal faktisk allerede i gang med den manchet, som jeg snakkede om. Det er den her, I kan se her på bærekuglen. Den er helt revnet her. Det var bare, at da vi afmonterede alt det her og muslede med den her, så har trækakslet sådan lige revet i den. Den skulle gerne være god. Ja. Okay. For helvede. Ja, nu skal vi så bare lige have renset bærekuglen her. Ja. Det gør vi bare med bremserens. De 5 liter, vi lige har købt. Så det er bare... Vi har lige rengjort bærekuglen her. Nu skal vi putte noget fedt på. Okay. Jeg fik langt om længe låseringene på. Hele manchetten den er samlet. Der er fedt i den og det hele. Godt. Nu skal vi have nachos. Ej, I bliver faktisk nødt til at se det. Det er sandwiches, vindruer, hot wings og selvfølgelig salsa. Men har vi også fået sandwiches? Bro. Vi har lige de sidste 2 bolde her til motorophænget. Og så er vi færdige med den boks. Og Jonas han er godt træt i armene. Ja. Han kan slet ikke få armene ned over de billige priser i Netto. Klokken den er 20:12. Vi stødte lidt på en del problemer her til sidst. Det her drivaksel her, den er ikke helt aligned. Så den her manchet, den ser lidt sjov ud. Og det skete også over på den anden side, men det fik vi fikset. Kan I huske, da det var, vi bankede på møtrikkerne på det der centernavn? Det er så bidt os i røven nu, fordi at... En ting er, at vi skulle nok have bestilt nogle nye møtrikker. Jeg tror, vi har fucket gevindet op lige et enkelt sted på den her. Og jeg tror, det er nedenfor. Den kan i hvert fald ikke komme på. Og begge møtrikker kan ikke komme på den her side. Men over på den anden side... Bruh. Men over på den anden side, som så er her, der går den faktisk helt fint på. Så vi vil prøve at skære gevindet op igen. Det er spændende. Jeg håber, det kan lade sig gøre, fordi så slipper vi jo for at købe et helt nyt drivaksel. Men en god lærestreg. En god case. Så står vi her på skolen ved siden af vores fine dieselgenerator her. Det er vores BM2-projekt. Vi låner sådan en lille fin gevindfil her, så vi kan lige pusse gevindet op på trækakslen. Fuck around the pussy! Så har vi har den nye McFlurry med en anden fizzy cola. Med fizzy pops. Den popper i munden. Den siger...
Det er fucking lækkert, mand. Så er vi i garagen, og David har fået bestilt et nyt luftfilter. Alt det der er bare for den lille pakke. Okay, clean. Man kan næsten gætte sig frem til, hvilken en er den nye. Kan I se, hvilken en der er den nye? Og by the way, den til venstre har været samme farve som den til højre. Ja, så den er simpelthen bare blevet dækket til med undervognsbehandling og skidt og møg. Altså, de bliver også bare helt naturligt mere beskidte, sådan nogle cold air intakes. Den sidder også helt nede ved jorden, så den kommer til at suge. Så. Jeg har jo set på YouTube, at folk, der har det her bøvl med, at det her joint her er poppet ud, der kan man tabe den lidt, enten med en hammer her, eller slå den ned i jorden. What? Den skal bare boldes. Der er no way. Jo. Så. What? Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Godt. Nej. Jeg skal bare lige alignes ordentligt. Det er rigtig precision work, hva'? Sådan. Sådan her. Et problem, jeg har haft i rigtig lang tid på den her bil. Hvis jeg slipper rattet, mens jeg kører, så vil bilen bare sådan dreje en lille smule til højre. Så jeg kan slet ikke dreje hjulet her. Om på den anden side her, der kan den sagtens dreje rundt. Så det er simpelthen bremsen, der hænger og stadig sådan, altså den kan ikke slippe. Nej, det er sjovt, at det er sådan det sidste, vi kigger på. Ja, fordi jeg gik i gang med, det må være en bøsning på bærmen, det var mig. 210 Nm den drejer ikke. Tror du, det var 250? Ja. Så vil jeg lige prøve at rette op på det der gevind. Ej, det var også lidt dumt, fordi da vi konstaterede, at den ikke kunne gå på, så tog jeg bare slagnøglen og bare... Ja, og så kom der bare metalspån og... Skulle måske have tænkt lidt mere over det, før vi bare... Men jeg tror simpelthen, det er det her, der bare går på. Please. Så kender man dem. Yes. I kan ikke blive ved med at kunne... I spiser mere, end I arbejder. Jamen, det er seriøst alt, vi gør. Chips her. Nu stopper det. Hvor er de gode, dem her? Så er det med chili. Det er Texas barbecue. Så, opdatering her. Vi har brugt over 2 timer på at sidde og file og nusse den her dumme bold og møtrik. Og vi har endelig fået den på. Det er verdens bedste følelse. Fedt, mand. Fuck yeah, man. Nu skal vi lige have den her bundplade på. Nej, gearolie først. Giveligt. Gearolie først. Så er det bundplade, og så er det ellers bare hjul på. Og så er den klar til at trille. Du får den der. Ja. Så bliver der bare pumpet op i gearkassen her. Der, den er god. Den er god. Hvad er blodets arbejdsstilling? Jo, Jeg tror, det vi er færdige med bilen egentlig. Ja. Vi har officielt skiftet kobling. Det er rimelig cool. Altså, vi er færdige faktisk. Og så skal vi få de der jackstands væk derfra. Og så sideskirts på. Og det er det aller sidste. Ja, det er lidt et eventyr også at få den ned, fordi at, jeg ved ikke om filmede vi, da det var, vi fik den op. Nej, det gjorde vi ikke. Nej, men det var også forfærdeligt. Vi brugte en mursten til at få den ekstra op. Og... Ja, vi kan også lave den russiske metode, hvor man bare sparker jackstands ned. Så kan vi sparke sådan simultaneously på begge samtidig. sider. Ja. Det kan vi gøre. Ja, okay. 3, 2, 1. Okay, det kan den ikke. Sådan der. Det er blevet tid. Vi skal simpelthen prøve at starte bilen op nu. Og jeg er fucking nervøs. Krydser fingre her. Okay. Oh my god. Første, anden, tredje, fjerde, femte, sjette. Race. Okay. Bare meget blidt. Wow. Den griber. Holy shit. Sådan er der en ny kobling, hva'? Wow, what the fuck? What the fuck? Jeg har en racecar! Oh my god! What the fuck? Jeg er vant til, at jeg skal give gas. Jeg bruger ikke gas nu. Holy, den... Det er fuldkommen det bliver fedt. Altså selv som passager kan jeg føle, det er meget Holy anderledes. shit, man. Ej, hvor fedt. Ja, okay. Okay. Det skal jeg godt nok lige vende mig til, det her. Oh my god. Og så er der selvfølgelig jo en tilkørselsfase, når man lige har skiftet kobling. Ja, hvad er det på 500 km? Det tror jeg, og det er 500 km bykørsel, er det defineret som. Ja. Og det vil sige, at det tæller ikke bare at køre 500 km på en motorvej.
Nu prøver vi forlæns. Oh my god! Den griber. Jeg kommer faktisk ikke at kunne komme fremad nu. Jeg er helt målløs. Ja, det er lidt nederen, men ikke sådan kan give den gas. Du ved, ikke noget. Ja. Jeg er stadig fuldkommen overrasket over, at det rent faktisk virker. Sådan, jeg overdriver ikke, altså. Det er en helt anden oplevelse at køre med det her, end hvad jeg er vant til. Ja. Jeg har kørt med et fucking stort handicap. Sådan helt vildt. Hvor mange omgange har vi taget den her på? Altså, hvor mange gange har vi taget herop til mine forældre? Jeg tror, vi har været en 5-6 stykker. Ja, det er sindssygt. Ja. Altså, fordi vi altid er endt med at støde på nogle dumme problemer, der i det hele taget ikke Oh my god, den burde der... have taget så lang tid. Den med gevindet, den var dæmonisk. Altså også bare at få bilen op på de der dumme bukke, der så starte med, det brugte vi en hel dag på os. Eller sådan en dag for os. Jamen, det tog en dag. Ja, altså det var også, hvor vi kom sent. Ja, det er jo efter skole, vi tager op. Ja. Tidsmæssigt, har det taget en uge, eller hvad? Det har det nok, ja. Mængde timer, vi har lagt i det. Jeg vil sige 20 timer, at vi har brugt på det. Ja, 20 timer. Ja. Altså det er det vores første gang. Ja. Og det virkede faktisk. Det virker. Det er jeg super amazed. Altså, vi har lige steppet op i niveau. Nu er vi ikke noobs længere. Nej, nu er vi intermediate. Ja. Fedt. Det var egentlig det for den her video. Håber jeg er nyt at se med. Det er spændende for os at prøve noget nyt, og specielt noget mere kompliceret mekanisk set. Det har været virkelig spændende. Altså, hvis I har nogle crazy lifehacks, som vi kunne have brugt her, så må I endelig gerne skrive det. Jeg tænker heller ikke, at det er sidste gang, vi skifter kobling. Nej. Må det ikke, at nogle af vores andre biler, de skal have skiftet på et tidspunkt? Det kommer sikkert igen på et tidspunkt. Skal det nok. Ja. Nej. Vi ses.